Allan Heine, sæsonpremiere i ligaen på lørdag. Hvor meget har du, dit team omkring holdet og spillerne, set frem til den premiere? Ja, vi har selvfølgelig længtest efter at komme i rigtig kamp igen, og så får en masse mennesker i Gigantium. Det bliver jo en fantastisk oplevelse igen. Der er kommet ikke mindre end 11 nye spillere til i truppen. Hvordan er integrationen, og hvordan er de faldet til i klubben? Jo, vi har jo startet med en træningslejr i Grenå, og nu her sidst har vi været i Frankrig en tur, og jeg synes egentlig, det er gået overraskende godt. Der er rigtig mange spillere, som har taget et stort ansvar socialt, og det glæder selvfølgelig mig, og det kan jeg også se på banen, at det bliver ved at begynde at kaste noget af sig sidst i Frankrig, hvor vi har præsteret bedre og bedre. Blandt dine bagspillere, der er det vel stort set kun Stine Jørgensen, der er tilbage fra sidste års trup. Er det ikke en kæmpe udfordring at spille så mange nye spillere ind? Jo, derfor har vi trænet noget mere kollektivt, end jeg egentlig normalt ønsker. Normalt træner vi meget ud fra den enkelte spiller og prøver at udvikle de individuelle kompetencer. Men lige nu der har vi haft et rigtig stort fokus på de kollektive spillere. Og det håber vi selvfølgelig kan bringe os lidt videre her i starten af sæsonen, sådan at vi ikke kommer til at stå helt uden værktøj. På lørdag der venter sølvvinderne fra Randers HK i første kamp i Gigantium. Hvordan har I tænkt jer at takle den kamp? Ja, det er selvfølgelig et rigtig stærkt mandskab at starte med, men hvorfor ikke bare starte mod en af de bedste på hjemmebane i Gigantium, hvor vi kan give publikum en rigtig god oplevelse og masser af godt håndbold. Vi kommer i hvert fald til at kæmpe for det, og som det normalt kommer Randers, så bliver det spændende, og hvorfor skulle vi ikke starte med 2 point der? Tak for det. Velkommen.